Hej. Ferien er forbi, og vi skal videre. Der er vildt meget vin, der skal testes, smages, fortælles om. Vin, der skal på hjemmesiden. Og så videre. Vin, der skal sælges og alt det her. Måske smagning og alt muligt andet her i løbet af efteråret. Det bliver så travlt og så hårdt, men også sjovt. I dag et lille andet hvad hedder det, et twist eller et slag for noget andet end en vin som sådan, i hvert fald den vin vi kender. Her i dag er det Enghaven og deres Vendue Naturel på primært Filippa, danske Filippa æbler 2011. En vin der vandt dansk vinskue i dens kategori, hvis jeg husker rigtigt, frugtvin, eller hvad det nu hedder, frugtvinskue, her i sommer. Jeg har selv været med til at, nu tager jeg æren, fordi den vandt selvfølgelig, jeg har selv været med til at smage alle de her forskellige blends, og de enkelte fade. Enighed var der om, at det var sådan her, den skulle være. Som jeg husker det, 90% Filippa og 10% Belle de Boskoop. Og det er super intens vin, super intens moden duft, selvfølgelig med æbler, men også med salt og karamel og hvad hedder sådan noget, sådan noget bitre toner, bitre æblekerne tingeling. Ekstremt dybde, åbenbart også godt med lidt sukker. Jeg ved ikke hvor meget sukker der er. Men der er sådan en fantastisk næse, som kunne sammenligne den med noget stor, hvid, moden Bourgogne eller et eller andet i den stil. Virkelig flot og lækkert. Vinen holder 16% alkohol. Det dufter du egentlig ikke. Du smager det heller ikke. Ekstrem, hvad hedder sådan noget, friskhed, finhed, elegance, masser af syre, igen det her lidt bitre, som løfter, altså det løfter vin, det er godt, det er lækkert, ja, altså det er super, super, super kompleks vin, og det er fedt, at vi kan lave noget i Danmark, der smager som det her, virkelig dybt, lang smag, koncentreret og balanceret. Det her er sindssygt godt. Virkelig det er et top kompleks vin. Glem at det er æbler, og så nyd det. Nyd det til et dessert, formentlig. Eller bare nyd det, som det er. Store glas, og så bare tilbage i lænestolen. Super lækkert. 200 kroner kommer til at koste. Kommer på hjemmesiden i løbet af i dag, i morgen, eller onsdag. Ret hurtigt i hvert fald. Sammen med en masse andre vine. Så kig ind, og så se, om der er noget, der frister. Ellers så går det nok alligevel. Kan I have det godt?